Kevin Lundgaard, der kommer en BMW E46 Coupé. Ja, hvis den er, så står den ikke og lugter. Så kan jeg også holde ud at være her lidt længere. Jeg skal stå til alle jeres bilos hele dagen. Vi skal lige have åbnet bagklapper og motorhjem. Der er ikke noget at se. Hvad med motorklap? Den skal vi lige have åbnet så. Perfekt. Jamen Kevin, fortæl mig lidt om, hvad det er, vi ser på her. Jamen, det er en BMW, som har omgået en lidt større ombygning. Den er med 3 bagskærme, ja, og læderkabinen fra Smidmanden, som har givet mig en rigtig god del herfra. Ja. Motoren, det er en Tatur, der er studerende, så det giver mig batteri af. Så det vil sige, her så står vi altså og kigger på en bil, der er købt på SU-penge, eller hvad? Ja, altså de hårde timer på arbejde. Jeg får lige at vide morgen, jeg synes, hvor gammel du er. Så du studerer. Ja, men jeg er 19 år. Du er 19 år? Ja. Så du har simpelthen gået og sparet op til at købe den her i hele din barndom, eller hvad? Jamen, jeg startede som 13-årig med at lægge 500 kroner til side. Og så, da jeg blev 15 år, der begyndte jeg så at smide 2.000 af. Og så har jeg handlet mig igennem tiden haft en Mator i hvid, som var med sidste år. Den har jeg så ikke selv bygget, men det har jeg så med den her. Nu skal du prøves. Jamen det kan vi da lære vores spørgsmål om i hvert fald. Husk at lægge 500 kroner til side, så kan man altså stå med sådan en her, når man er 19 år. Det er jo lækkert at se. Ja, det er sgu meget rart. Ja, det er da imponerende. Du lyder som en fornuftig dreng. Det er klart. Og jeg kan se, at du har lavet den tofarvet, så du har kørt det blå tema udvendigt, men så går du altså over i den brunlige og beige nuance inde i kabinen. Ja, det er meget min maler, flere fra Gram Autolak, der de synes, der skulle lidt specielt til, og så for at holde den lidt luksuriøs inde i, så prøvede vi det her, og prøve noget anderledes, som ikke nogen set før. Ja. Ja, for det er jo sjældent, man går, altså kontrasten er jo voldsom, kan man sige, fra blå og så over til den her mørkebrun, du har malet dørene og instrumentbrættet i. Ja, jamen, det skulle være specielt. Man ser til, at det er lakeret hvid, eller sådan nogle meget neutrale farver i forhold til. Det er godt at se, at der er nogen, der tør gå andre veje, end bare at kopiere det, alle de andre har lavet. Det gider det ikke. Fedt, at der kommer nogle nye trends. Så må vi bare se, om nogle af de andre tager det til sig. Ja, det er jo det. Eller om du bliver den eneste. Det må tiden vise. Det smager bedre. Det kan vi få at se næste år måske. Om der er andre, der begynder at gå den vej. Er der ellers noget, vi lige skal vide om den her på falderæbet, inden dommerne er færdige? Jeg har bygget meget af bilen selv, og jeg er handelsskoleelev, så der er ikke noget forskelligt, der er lavet over af nogle kammerater. Så du studerer og læser som handelsskoleelev, du er ikke uddannet mekaniker eller noget? Ikke. Sådan. Jamen, du har bare fingesnillen til det. Det er selv meget i hvert fald. Det er sgu godt at høre. Jamen, dommerne siger, at de har set det til Kevin, så jeg siger 1000 tak til dig også. Jeg er imponeret over, at 500 kroner kan gøre, når man er 12 år, så ellers bare lidt til siden hver måned. Og så øger det lidt efterhånden, som avisruterne bliver større. Og så får man altså med sådan en bil her, når man er 19 år. Det er ikke værst.